Nu. Hej YouTube. Hej YouTube. Jo, skal vi ikke til at lave en episode af dem her? Det kan vi godt. Team deathmatch. Okay. Jeg skal bare lige... Den der. Failure is not an option. Ja. Men YouTube, vi skal bare vide, at vi ikke lige store og mega. We have taken the advantage. Til det her spil. Vi kan bare godt finde ud af det, ja. Ja, altså vi har bare lavet et par tricks eller to. Eller et par tricks eller tre. Dolman! Hvor svandskyld du? Hvor ramte jeg? Ramte der, hvor han døde. Hvor ramte jeg? Hvor svandskyld? Yes, det døde jeg sgu igen. Jeg har 2 kills. Ja, man! Det er 3. Hvordan kan du egentlig se det? Jeg har et andet tegn. Ser det ikke sjovt ud? Tish. Jeg har 3 kills. Men alligevel blev jeg 100. Men hvad så hvis jeg lige bagved dig, mand? Hvad så? Man. Det gør Nash. Gik det til Hjaltjern? We've lost the advantage. Kan de godt høre spillet nu? We've taken the lead. Ej, lad det, man. Gosh. We have lost control. We have taken control. Fik ham. UAV inbound. Jeg fik en med min barn. Og jeg fik ham. Nu er det mange. Care package inbound. Nej, de kom bare lige sådan 2 ind. Thomas. Hvor stormede mig, hvor jeg var i gang med at lave. Bare skynd dig, bare hen og gemme dig. Hostile care package inbound. Jeg prøvede. Friendly Hellstorm missile inbound. Nej. Det kan jeg alligevel ikke fortælle, fordi det er perfekt. UAV above. Radar is down. Den der counter jo ned. Der er en UAV, og der er en counter jo. Jeg kommer. Fik jeg den? Yes, jeg fik den. We've lost the advantage. Nej, den flygtede. Den fik den rammer. KIA! Nej. Hostile UAV incoming. Pis. Hvad? Den har jo lige ned. Jeg skød hardstyle UAV. Du går ned, jeg skyder den ned, du går ned, jeg Dang. Nej. Lige da jeg sigtede. Jeg kunne ramme. Jeg siger rammer. Nej, jeg flygter. Jeg hader bare, når de flygter. Hvorfor? Fordi at jeg
Jeg synes hele tiden, der er et eller andet i vejen. Fordi jeg bliver ved med at blive skudt, lige da jeg har perfekt sæt. Okay, ikke nok. Et andet sæt. Kill confirmed. Nej, tis. UAV inbound. Friendly care package inbound. Og ikke sådan, at du kommer først i rækken, fordi du lige der område. Nu bare få et kill. Det er svin. Hey. Jeg tror, at De har shot machine guns fuld, så Be advised. Hostile care package inbound. Fedt. Den lander. Fik det. Jeg fik både helikopteren og den anden. Hostile UAV is online. Hvad for en? It's down to this. UAV'en og Pick it up. Hvor er de? de flyver rundt herovre af mig. Ja. Den ene fik jeg nu. Og så skyder du den anden ned. Den skal jeg godt se. 我们炸中啊！ Nej, så fløj den lige da jeg skulle skyde. Lige da jeg skød, fløj den. Eller lige inden jeg skød, fløj den. Så ramte jeg ikke. Jeg har skudt rimelig mange fly ned deroppe i luften. jeg skal hen til min motorcykeldealer. Og så... Dø! Lightning strike point is received. One down. Dennis, eller hvad? Hvad? 没有了，子弹用完了。 Hostile UAV. 帮忙，我们炸中啊！ A shameful defeat. Og I kører bare. Så. Fucking lag. Hvad? Det er ikke sikkert, vi skal. Og jeg fik en ny farve til min bazooka. Gør du? Jeg tror i hvert fald, det burde være til min bazooka, for jeg har den allerede til mit anden gun. Ja, det er til min bazooka. Kunne du høre, hvor mange du skal skyde ned for at få en slags sort? Ja, den mest sorte, der er. Ja. Der skal du nakke 100 af dem der. Wow. Og det her, jeg vil have igennem. Jamen YouTube, det blev alt for den her episode. Jo, så vi ses. Hej. Eller husk at like vores Facebook. Og ja, og følg os på vores Twitter. Ja. Okay. Så siger vi hej hej, hva'? Ja, hej. Hej.